På et møde i det præhospitale udvalg i Region Syddanmark har politikerne endnu en gang afvist at give Ærø et ekstra ambulanceberedskab, det skriver Fyns Amtsavis. Politikere og borgere på Ærø vil ikke affinde sig med et enkelt ambulanceberedskab, og selvom regionen tidligere har afvist at give øen endnu en ambulance, har ærøske politikere endnu en gang bragt ønsket op for regionens præhospitale udvalg. Men udvalget mener, at den nuværende ordning med én ambulance samt mulighed for at tilkalde praktiserende læger og frivillige akuthjælpere fungerer tilfredsstillende. Regionens administration er dog ved at foretage en analyse af, hvor mange gange øens ambulance har været kaldt ud til såkaldte samtidige hændelser, og om det havde gjort en forskel, hvis der havde været to ambulanceberedskaber frem for et. Velkommen til Sydfyns Puls, DiabloPlay.dk